Bo Bensen, journalist, TV2 Sport. It's coming home, it's coming home, it's coming. Football is coming home. Da England i 1996 var vært for EM-slutrunden i fodbold, var det også fortællingen om, at spillet vendte hjem til sit moderland. Fodbold blev nemlig opfundet i England, så da komikerne David Baddiel og Frank Skinner skrev sangen sammen med bandet Lightning Seeds, kom omkvædet til at køre på, at fodbold vender hjem. Football is coming home. 22 år senere har England nu for første gang siden 1990 spillet sig i VM-semifinalen, og det har i den grad fået VM-feberen til at stige i det fodboldgale land. Og sangen, der bærer landsholdets kælenavn, Three Lions, er blevet genoplivet. Ifølge Sky Sports er sangen nemlig strøget til tops på hitlisten The Official Vodafone Big Top 40. Efter sejren over Colombia i 8.-delsfinalen kravlede den op på 33. pladsen, og kvartfinalen sejren lørdag over Sverige har bragt sangen 32 pladser frem til en første plads. Hvilken fantastisk dag, ved det eneste rigtige, at Three Lions er nummer 1 på listen, hvor drengene i Rusland gør os så stolte. Nationen har fundet sammen, og forhåbentlig er det her kun en begyndelse på festen, siger Marvin Humes, der er vært på The Official Vodafone Big Top 40 til Sky Sports. Listen bliver lavet på baggrund af streaming på Apple Music, salgsdata fra iTunes og data fra radiostationers afspilninger. Du kan lytte til sangen her. Forbund nægtede at spille den. Sangteksten er faktisk meget dyster og giver en påmindelse om utallige skuffelser, som landsholdet har udsat de engelske fans for siden de glade dage i 1960'erne, hvor England vandt VM-guld og EM-bronze. Teksten til Three Lions, everyone seems to know the score, they have seen it all before, they just know they're so sure that England's gonna throw it away, gonna blow it away, but I know they can play, cause if remember Three Lions on a shirt, you'll remain still gleaming 30 years of has never stopped me dreaming, so many jokes, so many sneers, but all the oh so so nears wear you down through the years, but I still see that tackle by more and when Lineker scored Bobby Belting. The ball and nobby dancing Three Lions on a shirt, you'll remain still gleaming 30 years of has never stopped me dreaming, it's coming home, it's coming, football is coming home. Folk ud ifølge BBC har en af bagmændene, David Baddiel, udtalt, at sangen skulle reflektere, hvordan det er at være England-fan. England kommer til at smide det hele på gulvet, lyder en del af sangen, derfor vil det engelske fodboldforbund ifølge Baddiel ikke have, at DJ ind på nationalstadion og Wembley spillede sangen under EM i 1996. Han gjorde det alligevel, og der blev sunget med under alle kampene, indtil England røg ud, sagde han ifølge BBC. England tabte semifinalen efter straffesparkskonkurrence mod Tyskland og måtte altså endnu en gang forlade et mesterskab uden den helt store triumf. Sangen blev genudgivet 2 år senere med ændringer i teksten, da England skulle til VM i Frankrig. Her blev 8.-delsfinalen endestation. Begge udgaver af sangen toppede i øvrigt de britiske hitlister i 1996 og 1998. Guldet kommer hjem, selvom den oprindelige tekst blev skrevet som billede på, at fodbold vendte hjem til moderlandet, fik It's Coming Home senere betydningen, at den store triumf, guldet, var på vej hjem til England. Ved VM i 2018 er England en sejr fra finalen og 2 fra guldet, og David Baddiel gentager det, han var med til at skrive i teksten til 1998 udgaven af sangen, We Still Believe, vi tror stadig på det. Vi tror stadig på det, siger Three Lions anno 98, så okay, jeg tror på det, det kommer hjem, skriver han i The Times. England møder Kroatien i semifinalen, som spilles onsdag kl. 20. Den kan ses på TV2 Play.